Rosenknoppen af H.C. Andersen. Rosenknop, så fast og rund, dejlig som en pigemund. Jeg dig kysser som min brud, yndigt mere du springer ud. Nok et kys dig læben sender, føl hvor jeg brænder. Jeg vil skrifte som sig bør, ingen har jeg kysset før. Ingen pige venter mig, rose, jeg må kysse dig. Ak, du ej min længsel kender, føl, hvor jeg brænder. Med hvert kys du får en sang, når du der er støv en gang, sangen kalder dig i hu. Ingen kyssede mig, kun du. Kun ved dig jeg kysset kender, føl, hvor jeg brænder. Danmarks døtre ved min grav, siger for hver sang jeg gav, han just havde kys fortjent. Herligt sagt, men lidt for sent. Løn mig, mens jeg er i live. Kys i mig give.